Svinger du hænderne op i luften. Jeg får lige skiftet tøj. Jeg går ind og skifter. Han skulle lige komme med en flab kommentar. Bed ham om at holde sin kæft. Hvad du siger, der er flabet, det ved jeg ikke. Har du nogen flabet kommentar nu? For så vil jeg meget gerne høre den. Det vil du gerne have. Ja. Men jeg tror lige, vi har nogle ting. Jeg tror lige, vi har nogle ting, der lige skal drøftes først en gang, ikke? Hvad du mener med det, vores plan? Tror du, jeg nyder at stå sådan her foran dig? For at det vidste jeg allerede, da jeg blev bedt om at gå ud. For et møde, som var for alle. Ja, ja. Så jeg allerede, der var noget galt. Godt. Men jeg tænker, vi skal ud på en køretur, Didrik. Men er jeg klar? Men det er godt. Har du fået de andre på radioen? Kig på mig. Nå. Missionen før manden, Didrik. Kan du noget til det? Ja. Okay. Hvad er det for et ordsprog? Det er et ordsprog, hvor at missionen er vigtigere end manden. Og hvad for nogle tidspunkter er missionen vigtigere end manden? Jeg ved godt, hvad du hensyder til. Okay, så forklar mig det. Det med Brian. Ja, så forklar mig det. Hvor at jeg ikke kan få lov til at tage cover med i bilen. Det kan Brian heller ikke. Vi bliver skudt på af 8 mennesker. Jeg sætter mig ind i bilen for at få et eller andet form for cover. Og så kører jeg. Og så bliver Brian ramt af min bil. Og hvis ikke jeg havde kørt der, så havde jeg også været død. Så enten så kunne vi begge to have ligget og rettet på den start. Eller også, så kunne jeg have overlevet og hjulpet Brian. Behøver man at bruge ordet mission før manden? Tror du ikke sagt, Brian, giv mig 2. Jeg er der om lidt, min ven. Jeg skal nok hjælpe dig. Jo, men det var bare... Ja, jo, det var et forkert ordsprog. Men jeg tænkte godt, at ligesom... Jeg havde godt forstå, hvad det var, jeg mente. Jeg kom også tilbage og hentede ham. Hvad du blev sur over tidligere i dag, Didrik? Du kørte bare, og så råbte mig og sagde, jeg hørte ud med, at godt vil snakke om bilen. Nej, det var ikke det, jeg sagde. Jeg sagde, at jeg hørte nogen snakke op på motorvejen. Vi kørte slet ikke på motorvejen, det var ikke. Nej, det ved jeg godt, men jeg hørte nogen snakke derop. Det var ikke jer, jeg snakkede om. Jeg hørte Så nogen... løgn. Det var ikke det, du sagde. Det var det, jeg sagde. Og det kan du... Prøv at, hvis ikke du tror på det, det er fint. Men det er fucking sandt. Jeg synes, jeg hørte nogen op på motorvejen. Om det så har været jer, der har stået om i gyden, I don't know. Jeg kørte, fordi det lød som om, der stod nogen op på motorvejen. Og fordi jeg ved, at der er blevet taget billeder af os før. Du kom ikke tilbage. Jo. Det gjorde jeg da. Lang tid efter. Ja. Men jeg var måske også en lille smule irriteret over den fejlede mission, som mig og Dan og Brian var ude på. Den var jeg sådan ret irriteret over, at vi fuckede så groft op. Hvad sagde du til dem, inden du kom derud med dem? Jeg fik det forklaret, de skulle. Det forklarede, hvordan det kørte, og hvordan der var 2 både med 8 mand i. Hvornår forklarede du det? Da vi var ved at være derude. Vi er på vejen derud. Da I var ved at være derude. På Så I var der næsten? Nej.
Vi Hvad var, siger du da så vi... til at starte med, da vi var ved at være derude? Ja, okay. Hvis du tager byen, og så tager du, når du drejer ind mod Frost, når du drejer af der, eller hvad fuck der hun hedder hende der. Synes du, at det er god nok til at inddrage dem i, hvad fanden de skal? Når de ikke er vant til det her? Ja, jeg synes, at jeg forklarede det fint. Og hvis der var nogen, der havde nogle spørgsmål, så ville jeg tænke, at så ville der nok være nogen, der sagde det højt. Det skulle ikke altid folk sige det højt over for nogle folk, de ikke helt rigtig føler sig tilpas hos steder, ikke? Det burde du også vide. Den ene gør nok, men den anden gør slet ikke. Tror du, det er nok tid til at forklare dem, hvad fanden de skal? Nej, men det er sådan, jeg har forklaret alle det. Men de er nye, I know, Taylor. så de har brug for mere forklaring end kun lige småbidder. De ved ikke, hvordan det fungerer. Jeg forklarede den til at starte med, hvordan det fungerer, hvordan vi tager den, hvordan vi sejler derud. Men nu bliver jeg simpelthen nødt til at spørge dig om noget, Didrik. Det her mission for manden. Havde du sagt det til mig? Eller Charlie? Havde du sagt det til os? For jeg har aldrig hørt dig nævne det over for os. Nej, jeg havde måske brugt et andet ordvalg, som jeg... Så jeg vil have ønsket, du snakkede til dem, som hvis det var Charlie og jeg. Det var planen. Didrik, der er ikke nogen, der nyder det her. Ja, det tænker jeg i hvert fald ikke. Men Det alligevel, håber jeg i hvert fald ikke. så tænker jeg ikke andet, end du fortjener det her. Du har fucket op, Didrik. Med stort op. Løbet er kørt. Kan du se det nu? Broen er væk. Vi er ikke små. Der er kun et hul i den. Sådan helt væk. Den brænder. Den presser sammen. Og den forsvinder. Og den bliver ikke bygget op igen. Vi har fået nok nu. Nu giver vi ikke flere chancer ud. Det bliver rettet op på tingene. Så nu er det slut. Ja. Vi vil stadig dø for det her, Didrik. Ja, det vil jeg gerne. Så vil jeg faktisk hellere skyldes af dem her troede, jeg kunne stole på. Du har altid kunnet stole. Hvis vi Du har altid. dig nu, Didrik, så ved du godt, hvad klokken er slået for os. Så lige pludselig tog du specialkassen, der døde. Men jeg dør også, hvis det er, jeg hopper ud fra et fucking tag. Ja, men ingen beviser for os, at vi har gjort det. Det kan være din mentale helbred, der. Det kan være, du bare blevet taget i eget liv, fordi du gad med. Det ved jeg ikke. At dem, du troede, du kunne stole på, Didrik. Ja. Skal jeg fortælle dig en ting? Nej, det er klart. Tror du, du har et valg, Didrik? Nu spørger jeg dig lige igen. Tror du har et valg? Eller skal du bare have den? Eller vil du hellere rende rundt og lide? Jeg siger bare én ting. Vi alle sammen har fucking stolet på dig. Men nu, så har du vist noget andet. Du kan ikke stoles på. Du har kørt en fyr ned. Om det har været med vilje eller fucking ikke. Du har taget folks liv i fare. Det kan vi ikke bruge. Vi kan ikke bruge en mand, der er uforudsigelig. Vi kan ikke bruge en mand, vi ikke ved, hvad han vil gøre i situationen. Du kunne ikke give os et fucking reelt svar i forgårs, om du blev eller ej. Du kunne ikke engang tage snakken færdig, uden du sagde, du skred. Vi troede, vi kunne stole på dig, Didrik. Men du viste noget andet. Var det dog bare som i starten, så havde der ikke blevet set så surt på en lille fejl. En lille fejl, Didrik. Du har taget folks liv i fare. Er det en lille fejl? De kunne dø på det. Det har vi fandme gjort mange gange, Taylor. Nu skal du lade være med. Man kan dø på det her, Didrik. Vi klarede den på en anden måde, Didrik.
Vi sætter dem mere ind i tingene, så de ved, hvad de skal gøre 110%. Og ikke kun halvdelen. På en sea battle, så forklarede du mig alt, og hvor mange mennesker der var. Det gjorde jeg også med dem. Jeg fortalte præcis, hvor mange mennesker der var. Der var 2 både med 4 mærkelige der. Skyd dem i hovedet. Jo, men Didrik, du kan ikke fortælle dem 1 minut, inden de er på stedet. Du er nødt til at give dem en færre chance at forklare det, inden du kører dig ud. Hvis du fortæller dem inden deres puls kommer op, fordi de ved, at de er tæt på at være ved målet. Derfor fokuserer de ikke 100%. Derfor skal du forklare det, inden du kører dig ud overhovedet. Hvis din puls er op at stige, og din puls den stiger, så hører du halvdelen af en samtale. Fordi du ved, at du skal ud og lave noget, der er ganske farligt. Sådan er et menneskes fucking natur. Og derfor er man nødt til at forklare det, inden man tager dem med på missionen. Jeg troede, det var et drug heist, de skulle på. Jeg troede ikke, det var noget andet. Jeg er ked af, at det er havnet, som det gjorde, Didrik. Men vi lavede ikke sjov. Kun voksne i lokalet.